Hej, så er YouTube derhjemme i stolene, stuerne og sofaerne, eller foran computeren i en stol. Eller fra iPad'en, eller iPod'en, eller iPhone'en. Jeg vil gerne vise jer, hvordan I downloader modloader og Tuner items. Og vi har også Lukas med på linjen. Lukas, der. Vi kan bare egentlig høre ham. Jeg gider ikke lige sætte højtaler til, fordi jeg sådan... vi kan høre nu. Går vi herind. Please wait. Så gør vi det. Ja, så venter vi. Vi venter, og vi venter. Skip ad. Og så åbner vi den. Simpelthen. Så skal vi køre. Update procent. Minecraft. Spin. Går vi i Minecraft. Klikker på den. Og så går vi ind i venner. Eller Sensip, eller hvad I nu har lyst til. Fordi jeg er sådan lidt dårlig. Jeg gider ikke downloade det lige nu. Så går vi ned her. Det er meget vigtigt, at vi putter den hernede, at vi putter den der i mappen. Så holder vi kontrol af, og vi holder stadig kontrol inde. Det er meget vigtigt. Eller det er ikke meget vigtigt. Og så trykker vi på min funktion. Den må nemlig ikke komme her. Og så putter vi den herover. Så ja, vi klikker OK. Det er jo. Så får vi det her med metanf. Så sletter vi det lidt der. Meget vigtigt at slette metanf. Ja, så dræber jeg. Simpelthen. Fordi jeg kommer altid til at gøre det forkert. Det er meget vigtigt at downloade Tuner som 1.3.2 mod for Minecraft 1.3.2. Kom på den her sindssygt dejlige hjemmeside, hvor vi bliver så glade, når vi kommer ind på den. Hvad dejligt. Og så går vi ind på skibet, og så åbner vi den. Aha, den gad vi ikke åbne. Og hvad har vi mere åbent? Det er den der. Den gad vi ikke åbne. Det gider vi bare ikke. Det er fint nok, hvis vi har, men det gider vi ikke. Vel, det gør vi ikke. Vi gider simpelthen. Og mit ting, hvis den stadig sletter, så er det bare godt. Fordi hvis den ikke er, så er det fejl et eller andet. Popper vi alle dem her derovre sammen på en punkt, så man kan komme afsted. Kontrol af og whoopsie. Så er det Tuner. Er det bare ikke dejligt? Det er så dejligt. Så håber vi bare, at mit Minecraft ikke crasher, gør vi ikke? Og så hep på mig. Den crasher. Jeg vidste det var. Nå, men sådan igen. Det er den crasher på grund af, at jeg har sådan et, når der er nogle mods, bliver det automatisk sætte over i 1.2.5, og så crasher det. Og hvis det er fordi jeg noget nu. Og hvis det også sker for jer, så går jeg ind i options. Force update. Done. Login. Og så er det bare godt. Er det ikke? Okay. Det tager kun 4 minutter at gøre det. Så det er jo bare super. Så opdaterer den. Det er Minecraft. Og så... Ja. Det var det. Ja. Ja. Vi ses i morgen. Håber jeg. Vi ses i morgen.